inde på DR.dk/hjerteflimmer har I stemt på, i hvilket job I tror, jeg har allersværest ved at score. Og det er så blevet til ham her. Togkontrolløren eller togrevisoren. Kald ham hvad du vil. Den her uniform, den er spids, synes jeg, men den er åbenbart ikke med i jeres hedeste drømme. Og ved I hvem, der skal lave om på det? Det skal jeg. For jeg skal få det til at køre med telefonnummer på skinner lige ned i min togrevisor lommer. Fut. Nu kører scoretoget. Skal der var lige at vugge i hofterne, ikke også? Og så bare ind med det i sprækken. 1, 2, 3 og 4. Hallo, må jeg have lov at se et kort og billet? Det er de danske statsbaner, der pryder min kasket. Dig. Ja. Har du skal stemple? Ja. Har du tillægsbillet? Tillægsbillet. Når man har udstråling nok for 10 piger, så skal man betale tillæg for det. Kan du aldrig med billet? Kører du på røven? Ja. Er den god? Ja. Okay, så er du tilgivet. Har du nogensinde prøvet at køre på første klasse? Ja. Har du det? Ja. Det skulle du også, for du er første klasses. Mange tak. Du skulle tage at satse på mig, for jeg har mindst 3 afgange i timen. Hvad siger du til, at vi går hjem til mig, og så kigger vi lidt på min hvilekopé? Undskyld, kender I sloganet ud og se med DSB? Ja, det gør Gør I? Ja. Jeg har været meget ude at se med DSB, men jeg har aldrig set et smil så smukt som det. Ej, det er jeg glad for at høre. Det var da helt fantastisk. Jamen, tak for det. Ej, må jeg ikke få det telefonnummer? Så kan vi tage ud og køre i tog sammen. Er I med i 60 miles per hour club? Hvad fanden er det? Det er alle dem, der har haft sex på tog, der kører. You're invited. Jeg er nok den mest funky togkontrollør, du nogensinde har mødt. Så prøv at se i DSB medlemsbladet, så er jeg månedens centerfold. Jeg ved godt, jeg er helt vildt flot, men det er uniformen, der gør det. Det er haute couture. Hvad er det? Haute couture. Hvad fanden er det? Det er sådan noget fransk tøj, man går med ned til modeugen. Alright, så giv mig jeres nummer. Hey, hvornår skal vi ses? The girls just want to be with us, and it's just like, no, I would like to invite you on a date in our train. Okay, do you accept? Of course. Like that, you can't ignore it. Like that, you're ready for it. Like that, so get up on it. Keep your focus on it if you really want it. Jeg danser i et nyt DSB-video. Jeg lærte et nyt move, der hedder fisken. Har du set fisken? Det hedder fisken, åbenbart. Er det ikke sejt? Hello, girls. See, I told you, they're all crazy about us people in uniform. Don't look for love, look for love, 'cause love will find you. Har I nogensinde snakket med Metro Stewart? De er bare sweet, altså. Hvad, skal I med ud og kigge på nogle endestationer? Flintholm er en fantastisk station. Skal vi gå ud og kigge lidt på arkitekturen, og ved du ikke, hvad arkitektur er? Altså, hvorfor er det så godt bygget? Hvorfor tog vi ikke en date sammen, os to? For ved du hvad? I modsætning til togene, så kommer jeg til tiden. Tarteletter. Det er faktisk mig, der er den nye Harry. Vidste det? Solvej. Hun er hot. Hun arbejder lige derovre i gummimarkedet. Hot pige. Træner meget. Solvej. Jeg synes, hun er hot. Jeg kunne godt tænke mig at kanøfle hende. Hvad siger jeg til, hvis nu at jeg skaffer Harry? Hvad siger så til en dobbeltdate? Harry, han er bare springfuld af energi. Så laver jeg tarteletter. Så kan I få et engangsknald og tarteletter, og I kan få lov til at sove i min hvilekopé. Nå, men jeg vil gå videre og tjene det danske samfund og opretholde lov og orden og sørge for, at retfærdigheden skal følges. Hatten af for dem, der gør det her hver eneste dag. For helt ærligt, jeg føler mig semi-afsporet lige nu. Ikke fordi det er gået dårligt på nogen måde. Det har bare været lidt svært for pigerne. De er hunderad for, at man skal give dem en bøde. Men det vigtigste er alt. Jeg har fået telefonnummer, og der er piger overalt, når man kører i et tog. Så helt seriøst. Sidste tog er ikke kørt endnu, og jeg har et tog, jeg skal nå. Vi ses.